Hej Liva. Hej far. Hvad har du gang i? Jeg skal gulerødder. Jeg har lidt gulerødder. Hvad skal vi bruge dem til? Maden. Til maden? Ja. Hej Conrad, er du også med? Hej. Nå, de skal med op i gryden så. Ja. Hvad har du gjort med dem der? Hvad hedder de grønne der? Porre. Nå, ja, det er porre, ja. Skræller du dem også? Nej, jeg Kan du ikke? piller Nej, du dem. piller dem. Kan du godt lide porre? Ja. Og gulerødder? Ja. Ja, det smager godt. Hvad siger du? Hvad siger du? Det var vist det, han sagde. Så har vi brunet kødet godt af. Og så er vi... Ja, hvad er det nu, vi egentlig laver nu, når vi har taget kødet op, Liva? Hvad er det, du står og laver nu? Koger. Koger du grøntsagerne? Ja. Ja, det gør vi lige om lidt. Hvad er det, vi skal have i nu? Det ved jeg. Inden vi skal have kødet op i, hvad er det så, vi skal have op i? Vi skal have noget væde her i, for det skal jo ovnen stå her i. Så er det godt at få noget vin. Kan du tage den der lille slant, man så har stående, sådan en tør rødvin, så kommer vi den i. Så hælder du den sådan ud over det hele. Sådan der, så kan man høre det boble. Bare røre op, så skal røre rigtig godt. Sådan der. Hold da op, det damper nu. Og så skal vi lige have, så er der noget, der hedder alkohol i vin. Det skal lige dampe af. Og så lægger vi kødet ovenpå. Og så kommer vi helt ramachangen ind i ovnen. Ramachan! Du kan godt lide ramachan. Så sætter vi al maden ind i ovnen med låg på i en time. Det bliver godt. Hav, vi har glemt noget. Skorzonerødderne. Men ved du hvad? De kommer bare i nu sammen med noget krydderurter. Det gør vi.